Fordi du har to veteranbiler. Den ene holder her i autogalleriet. Ja, den anden holder hjemme på min lift. Ja. Og den er også færdig. Ja. Men den holder hjemme, ja. og den holder her. Og den har jo den her bil har jo en fremtrædende plads. Ja, det har den. Og hvad hedder den? Det er en MG, men hvad er det? Det er en MGA. En MGA. Ja. Og hvad er forskellen på en MGA og en MGB? En MGB, det er jo selvfølgelig den næste model. Den, okay. den er meget mere firkantet. Ja. Så det er en A'er, den her? Det er en A'er, ja. Hvad er der i af motor? Der ligger en 4-cylinder med dobbelt karburator og 90 heste. 1600 kubik eller sådan noget? 1622 kubik, ja. Ja. Du må da godt se, at den virkelig er der. Ja, ja. For hvad var det, hvad var der en, der stod og drillede dig lidt for lidt siden, havde snakket om, at den dryppede ikke? Hvad er det med engelske biler og dryppende olie? Jamen, de skal dryppe lidt. Ja, ellers er der ingen olie på. Nej. Nej. Og de er også. De er også lavet sådan, altså, nu er jeg om biler og sådan noget, altså, krumplatten henne bagi, ja. Der er ingen pakdås, det er der jo en ny bil i dag. Ja. Der er kun sådan en gevind på krumtap, som kører olie ind, når man kører. Ja. Men så når man så kommer og standser, så står der lidt olie i dig, og det halvdelen det render ind, og det andet halvdelen det render ud. Ja. Og det kan du ikke gøre noget ved. Nej. Det er bare sådan, det er. Ja. Men den, der så kommer næste efter B'eren, den har så fået en pakning derhen, så den er rimelig tæt. Ja. Har du selv bygget den her om, eller har du? Fuldstændig fra bunden af. Hvordan så den ud, da du købte den? Den lige en lort. Ja. Men den er imponeret for USA, altså. Ja. Men og du har haft motor ude og ordnet karosseri og det total hele? Totalt skilt af. Totalt. Motor, gearkasse, bagtøj, styretøj, alt har været skilt af. Ja. Og har lavet ny, hele front her har lavet ny plader til døre, bagklapper og hele. Lavet nye plader til. Bruger du bilen? Ja da. Ja, til daglig brug der, men vi kører den del lige. Har du taget på ferie i den? Ja. Den har været både i Norge, og den har været. Den er nede i køen i Alsace også. Ja. Ej, så snød vi så lidt. Vi tog tog fra Hamburg og så. Ja, biltog. Ja. Ja. Men fordelen ved at have sådan en bil, er det, at man kommer i snak med mange mennesker? Ja, ikke om. Der kommer altid nogen og spørger os. Ja. Og lige skal kigge og lige. Jamen, der kender en. Han havde også sådan en. Ja. Har du arbejdet med biler? Alle dage, ja. Ja. Uden dagen som en år, der lavede jeg symaskiner nede på Vantex. Ja. Ellers har jeg lavet biler, siden jeg var 16 år. Til jeg var 58. Ja. Ja. Og hvad synes du godt om autogalleriet? Det er. Ja, altså, hvis man nu har sådan en hobby, altså, så er det jo en god sted at komme, og det er godt socialt også, fordi der kommer en masse mennesker, der kommer alle mulige mennesker, så hvis du har en problem af et eller andet slags, det kan være, at du finder ud af din telefon eller andet, så er altid en, der kan hjælpe dig. Ja. Og du hjælper også til, har jeg hørt nogen fortælle. Ja, altså, så kan jeg nogle andre ting, altså, ja. Når det er skidt der, man gør også. Ja. Og så er det en fornøjelse at få dig til at køre? Ja, det er det. Ja. Så er det sådan en vis tilfredsstillelse. Ja. Og især hvis det er sådan, der er nogen, der har kigget på det og siger, at de kan godt det at køre, så må de godt det at køre. Så provokerer det dig? Så bliver det jo lidt, ja. Så bliver det lidt sjovere. Ja, det er det. Men du tager også med på træf og turen? Og... Ja. Ja, MG-klubben, det er så herude fra, men vi har en løb på lørdag. Ja. MG-klubben, den har I en landsafdeling og en jyllandsafdeling? Ja, vi har, der er en klub over på Sjælland. Og så har vi en, der er Jylland og Fyn, ja. men så har vi noget, der hedder MG MidtVest, altså ja. Dem lige i midten, som mødes og kører. Fordi hvis de laver en tur op i Nordjylland, det er jo for langt at lægge og køre. Ja. Så vi har sådan en tre klubber ned gennem land, ja. Klub i klubben også. Ja. Hvor mange er I her i Midtjylland? Midt- og Vestjylland? Lige hvor mange vi er i klubben, det ved jeg, men der kan nemt til et løb eller sådan lignende, kan der nemt komme 25-30 stykker. Ja. Og nu skal jeg afsted her den kommende weekend? Ja, vi skal afsted her nu. Hvor går det hen? Jamen, næsten helt klar over ruten. Nej. Bare meld mig til. Ja. Så sætter du dig ind i det, når du skal afsted. Ja. Ja, så får vi selv, vi skal køre efter. Ja. Og så bliver der så lavet nogle opgaver. Der er nogle spøjsfyrer, der laver et eller andet håbløst opgave. Så skal man så løse nogle opgaver undervejs. Ja. Når man så kommer hjem, så har man jo en venner. Men ja. Det er ikke noget med at køre stærk, altså. Nej. Det er alene opgaven, I skal løse. Ja. Hvor mange trapper er der i rundetårnen der også? Ja. Sådan et eller andet. Ja. Ja. Ej, men tak fordi du ville vise os bilen.
Hans, vi står her foran din Saab. Hvad årgang er det? Det er en Saab 95'er. Det er en årgang 74. Og det er det, der er kendetegnet for den her, det er, at det er en form for en stationcar. Ja. Og dem kører det ikke ret mange af i Danmark i forhold til den almindelige 96'erne. Hvornår begyndte de at lave stationcar? Det startede de med lige omkring 70. Ja. Jeg er ikke sikker, Men det er deromkring. Og Den blev også kaldt dyrlægevognen, fordi Den blev brugt utrolig meget af dyrlæger. Fordi at den har store hjul, store frihøjder, og motoren ligger foran, så der er god vægt. Så det vil sige, at de kunne køre ud på markerne til køerne. Ja, og masser af plads. Og der er masser af plads i den, ja. Så rigtig mange af den her model, de blev købt som varebil, og så blev det er den her også været, og så er den blevet omregistreret til personbil senere. Ja. Hvornår overtager du den her? Den har jeg overtaget, det er min. Ja, hvornår? Jamen, det er overtog den her i foråret. Ja. Den har været i familien. Ja, så den, du har kendt den? Mere eller mindre, ja. Hvad bruger du den til? Jamen, det er til hygger. Ja. Det er ikke andet. Nej. Vi har selv haft en mand til, dengang børnene var små. Akkurat med det dog i blå, men samme årgang og det hele, og det var en fantastisk bil at køre rundt i. Så der er også en vis nostalgi ved at have sådan en igen. Og børnene, vores børn, de kan huske den. Og det, der også er kendetegnet ved, det er, at det er en 7-personers. Man kan slå bagsædet op, eller ret bagagerummet op, og så er der 2 sædepladser der, hvor man kigger bagud. Det vil vi nok ikke placere børnene i dag, af sikkerhedsmæssige årsager, men det gjorde vi dengang. Ja. Så det er nostalgi. Du er i Autogalleriet. Er du først lige startet her nu? Eller? Nej, jeg har faktisk været medlem i en del år, som er passiv medlem. Jeg har altid haft interesse i biler. Og jeg har en uddannet automekaniker og har undervist inden for autobranchen. Så det er altid interesseret mig. Så derfor. Hvad får I ud af hinandens selskab her i Autogalleriet? Jamen, for det første får vi hygge, og vi har en fælles interesse, vi snakker om. Det kan være jo mange andre interesser, men her har vi biler, noget der er fælles. Og så er der også det, der kendte sig ved, det er, at nogle af de eksperter i det, og nogle eksperter i det, og nogle eksperter i det. Man kan altid få gode råd omkring det ene og det andet. Ja. Og så er vi til stor hjælp til hinanden, og vi elsker sådan set også at hjælpe hinanden. Det er meget stor hygge. Det er en stor del af klubben. Det er hyggeligt samvær. Ja. Og så du er også med i ture og sådan noget? Der bliver så lavet nogle små ture, hvor man kører. Ikke også? Ja. Jeg har også et motorcykel, så det er akkurat lidt af det samme, vi oplever der også. Nu har du Saab. Er du også med i en eller anden Saab-forening? På landsplan, der er der en Saab-klub, ja. Der er også medlem. Ja. Og det tror alle derude, der har en specialbil, de er medlem af sådan en specialklub. Fordi der er også stor viden og hent. Blandt andet, hvis man har nogle problemer, så kan man lige gå ind på nettet. Ja. Jeg har det problem, jeg mangler den reserve, det op, så kommer man tilbage. Så der er masser af hjælp at finde på nettet, også blandt andre nørder. Ja. Så du har, og i den her, det er en af de første modeller med en Ford-motor i? De kom lige fra, jeg tror det var 72. Ja. Så det, der er fordelen ved den her bil, blandt andet, det er jo, at det er rimelig let at skaffe reservedele. Det er det, ja. Helt afgjort. Det er det faktisk. Ja. Der er ikke nogen problemer i det. Nej, så det skal man tænke over, hvis man har lyst til at få en veteranbil. Undersøg lige markedet for. Jeg synes i dag, der er mange steder, der bliver produceret og særligt lidt, og der er altid nogen, der kender nogen og sådan noget. Så der kan være lidt specielle omkring, hvor der er problemer, men generelt set synes jeg, at det er fint. Ja. Så har du været på ferie i den? Nej. Nej. Så vi er først fået den her i foråret, ikke også? Så vi har kun kørt små ture i den. Ja. Men tak fordi du ville fortælle om den. Tak.